på det. Klar. Nu skal vi se, den bevæger sig lidt. Løber den. Første vej, vi kan finde. Den første vej på kortet. Ja, hvordan ser den ud? Der kommer nogen nu. Og det er skyerne derude. Det er jo lidt der igen. Gennem træerne her, så ser vi nok skyerne igen, der ligger over ved bjerget derovre. Det er sne, det skyggen der. Det er sjovt at være på forsten af det. Her kører kl. 11 om natten. Det er det mørkeste, det bliver heroppe. Vi er nord for polarcirklen. Utrolig spændende natur, det her. Første gang, vi skal ud og fiske. Nu skal vi se, hvad der er. Vi kom herop i går ved omkring ved 11-tiden efter cirka et døgns kørsel fra Helsingborg. Lige nok de 2.000 km var der. Nu skal vi herud i det smalle sund og fiske. Så er dagens fiskeri. Så er dagens fiskeri for alvor startet. Vi har taget nogle småsej til mad, ikke? Dragfisk, men vi står stadig og fisker med birkner, og jeg kan have fået fat i dagens første. Med størrelse på. Nu må se, hvad det er. Han har taget nogle gode udløb, så det er nok en sej. Det er en sej fisk. Det bliver virkelig mere styrtet. Hver gang jeg tager den lidt op, så ruller den ned igen. Vi tager en pause her, så prøver vi at se, når den er ved at være deroppe af. Er det, vi ligger ud med en tårs? Ja, ja. Nå, prøv at tage den op i overfladen en gang. Den er så kroge, det der for. Tag den lige. Ja, nej, det gider det ikke. 5,3 var den. Lige til at lægge ud med den der. Ja, 5,3. Ja, det er den næste i rækken, den der. Så er den i store fisk på. Rigtig rød torsk. Den er næsten orange. Ja, den er flot, ikke? Jo. Ud med skidtet. Jeg er ude på lidt natfiskeri her. Og jeg har en dublé. Sej. Og torsk på cirka. Hvor meget vejer den? Må den ikke 5 kilo eller sådan? Hvad? Ja, 5 kilo, ikke? Jo.
dengang. Jeg fik en 5 kilo, jeg siger. Sej før. Nå, lad os lige komme væk fra de strømme. Fik en sej her på 2,4 kilo før. Dennis, sæt den i bar. Det er turens største indtil nu. Første fiskedag. Hvor er det herlige natur. Hvor meget vejer den, den? 2,4 kilo. Prøv at sætte den ud på siden igen, ligesom du havde den før. Sej er en enormt flot fisk, du. Ja, ja. Det er en mellemting mellem torsk og en laks nærmest. Ja, eller en torsk og en tun eller sådan noget lignende. Ja. Ja, sluk igen. Nej, det er nok bare torsk. Ja. Tog den langt op i vandlæg. Hvor meget vil du skyde den til? Den er god nok, den. 4 kilo, den her, cirka. Ja. Der er virkelig power i den, du. Hvad? Der var virkelig, den var ved at rive stangen ud af hånden på dig, ja. Den huggede, du. Det var en god fejl, det var du fedt, man havde nøbt det. Så der er altså flere af dem herude, du. Prøv lige at veje. Der står flere andre både herude. Det er lige et hjørne, vi har fundet her, lige præcis nu. Og der er sej herude, og de er samtidig store. I forhold til hvad vi plejer at fange. Turens første brosne. Fisk at se på. Ja, der var misser i strømmen der. 10,5. Det er et grimme hoved der. Et gav. Yderligere en. 9 kilo ren. Nå ja, den her. Ja. Så 9 kilo. Havkat, du, det... To store havkat. Det kan man godt være stolt af, du. Ja. Nå. Ja. En god gang ruskens nu. Stik havkat. Vores køkken her. Stegt havkat og pilsner, det skal vi leve af resten af ugen. Ja. Det er der også noget ved. Plasker her bagved, småsejen her konstant. Så ligger vores båd derovre. Trænger. Havde det været om vinteren, hvor den har haft rovn i sig, så den i hvert fald vejet 3-4-5 kilo mere, måske op mod 20 kilo. Den er meget, meget lang. Ja, den har et kæmpe hoved. Meget, meget stort hoved, ja. Kan du ikke se, det har været i Øresund fuldstændig propfyldt med rovn, du? Så den har været tæt på den 20. Du. Den her har vi taget, fordi der er nogle svensker, som gerne vil have den. De får jeg den. I vores, der fangede vi jo en havkat på... Ja, to havkat, en på 9 og en på 10,5 kilo. Vi ådte dem begge to. Jeg ådte dem. Vi ådte dem råb på stup, du. Ej, ikke helt. Vi har lidt tilbage, du.
En ordentlig mavepine. Jeg kan holde den her, den er tung. Vi har lige fundet et sted med torsk. Godt med torsk. Hvor de er to, vi ikke står med to der. Hvor vi ikke vejer dem endnu. Men mellem 14 og 17 kilo skyder vi på. Plus vi har lige foræret en væk også, samme størrelse. De her ryger også væk. En stor oplevelse at stå på den måde, som man gjorde i gamle dage for sundhed. Hvor meget vejede den? 5,4. Det er sådan en mere almindelig en. Mere almindelig havkat. Ja, i forhold til dem vi fik tidligere, ikke? Jo. Lille kisser. En lille kisser? Så er jeg ondt i min arm. Vi er ude og fiske på dybt vand her nu, 150-170 meter, og finder stimer ned på bunden af rødfisk. Og det er første sænkning i Erkan foretog, så det er to rødfisk på. Lige se øjnene på den der, de er spilet helt ud, så lige se bavianen lidt tættere på. Det fik jeg på filmet. Så er det Dennis' tur med rødfisken. Ej, jeg er helt sikker, at der var flere fisk på, før jeg har mistet den. Det er ikke en stor en, du fik der. Nej. Skal vi prøve at tage et drev til? Vi er på rødfisken. Nej, er der det, jeg har der? Det var en brosme, jeg tænkte nok. Er det en brosme? Ja, den er stor. En stor brosme, det. Du tager helt ned fra dybet af, det. Den der, den kan jeg lige så godt lade være med at smide ud igen, du. Den overlever aldrig. Ikke trukket så hurtigt op fra 150 meters dybde. Næh, 160 meter, mand. Svømmer lige ned af det. Så er der gang i småsejne. Sådan noget det sker konstant. Smadret sort og fang kan flyve. Ja, det finger her. Med denne her. Skal se her. Får jeg fat i en her lynhurtigt. Det er herligt. Det giver en fantastisk god fejl på fluestangen.
Ja, ja. Ja, men skal vi have det? Du kan lige tage flokken derude. Jeg har flokken derude nu. Jeg ser, om jeg kan nå ud til. Og så lige her foran. Kan du ikke finde den? Jo, jeg har den nu. Det er en havørn. Den fløj lige over hovedet på os. Ja. Moren er helt vild efter den. Den kommer sikkert på, at du holder den på den, ikke? Jo. Hvor vildt. Det er en rigtig havørn med hvide hoveder det hele, det var. Det er en voksen. Ja. Rigtig voksen hanter. Eller hund, den har måske også. Ej, den går helt ned på vandet, du. Den skal nok ned og snuppe sig en sej, du. Du kan se. Snupper lige en sej nu. Der. Så du det? Ja. Fik du også med på fint? Yes. Se, den flyver med sejen i fødderne, du. Ej, hold den på den, du. Hvor vildt, hvad vi skal lade den ud, du. Ej, hvor den stod, men den var lige hen over hovedet på os. Den var enormt stor, du. Det er en stor havmor, det der. De er kun halvt så store. Ja, det ligger sygt, det der. Lige i øjeblikket, der ligger vi inde i en lille bitte bugt med fjælde hele vejen rundt. Der er kun lige lidt vind, der får linerne til at synge. Svag synge her i baggrunden. Ellers er der ingenting. Stille. Musik til fiskeriet. Ja, ellers ingen lyd. Så der bare rå klippe hele vejen rundt. Det er sådan en helt mærkelig følelse. Klokken halv 11 om aftenen. Der er meget lyst her. Det bliver ikke mørkere end det her. En lille smule længere ude, end hvor vi er her med båden. Der er 390 meter dybt. Der er dybere vand end det bjerg, der er lige der. Ja, der er dybere vand end det bjerg der. Klippen, den går længere ned. Det er utroligt. Mærkelig følelse, ikke? Ja. Vi prøver at se, om der er havkat herinde. Der ligger nogle afsatser nede på der omkring en små 20 meter vand. Og så falder det lige pludselig ned til hvor meget? Lige pludselig. Skrå klippevæg. Det er ned til 70 meter eller sådan noget. Meget, det falder ned til. Det falder bare til det er næsten det uendelige. Det er næsten tømt hjul for lige. Jeg kan mærke, hvordan blytteret den nogle gange ruller ned til næste afsats.
Og så lige pludselig, så når jeg rykker lidt i den, så ryger den ud over næste afsats, så forsvinder den ned, så kan jeg godt sidde ved den måske i et halvt minut, før at hjulet er tømt. Den fortsætter bare ned og stiger klippevæg, før den stopper. Ja. Kan jeg vide, hvad der er for noget uhyre helt nede på bunden af sådan en fjord? Ja, du. Kæmpestore helflynde eller sådan noget. Ja, store havkatte, ja. Nå, vi prøver efter de havkatte der. Ja. Hvad er det, de hedder på svensk? Vi kalder dem kis. Vi prøver at se, om der er nogen katte her ved vraget. Kilo flynder. Der er nogen, der er heldige. Står lige foran. Fisketuren startede rigtig godt med to store katte. Indtil nu har den sidste dag også sluttet godt. Erik og mig har begge to fået en kat over 10 kilo. 10 rent, og jeg har fået en på 11,75. Og Erik han har en op på vej op i øjeblikket. Plus vi har mistet to. Der er meget gang i dem i øjeblikket. Så tager vi lige fangskoven der. Det er hvad der er for noget. Den tog den på vej op. Den var halvvejs op igennem vandet. Den føles ikke så stor, vel? Nej, det er bare en torsk. Kun en torsk, der er gået ned op. Nej, det er en sej. En sej på, jeg ved ikke, 5 kilo. Ja. Det var lige en pæn sej, du. På hvor meget vej er den? 5 kilo? Ja, 4, tror jeg. Det er 5 kilo. Hvor har du gået den sang? Det er vores sidste dag, der er pludselig at komme rigtig gang i den her. Og så den der havkat, jeg lige har fået op samtidig her. Som vi ikke engang har vejet endnu. Og så derovre, der ligger den kendte bison fra Øresund. Ligger tons af fisk ind også. Derovre der ligger det andet danske hold, der hedder
calamari. Som til synligheden ikke har fanget noget endnu. Så Erik han har lige fået nu her. Turens største sej. Jeg fik en på små 4 kilo lige før. Nu har Erik hævet en op på 10 kilo rent. Det er den største, der er blevet fanget af alle bådene her. Den sidste uges tid. Ja, langt den største. Jeg tror, den næst største er omkring 8 kilo eller sådan noget lignende. Ja, det er bedre her. Der kan du rigtig se konturerne i fisken. Den er flot der. Vi skal i gang og have nogle flere. Hvor meget vejede den? 11,75. Turens største. Til nu i hvert fald. Gavtøjen har sådan en. Der er to sådan en, der står med. Kanonfangst. Der er gang i den i nu, du. Sidste nat. Det er som sagt den sidste nat, vi er ude at fiske, inden vi tager hjem af i morgen tidlig. Vi startede med en på omkring 3 og en på omkring 6, jeg tror, havkatten vejer der. Og Erik har i øjeblikket en sej på, han står og kæmper med. Ja, han tager nogle gode udløb. Vi er overbevist om, at det er en sej, fordi han kommer næsten op til båden, og så dykker den igen. Hver tog den et udløb igen, kan jeg se på. Øj, hvor den kører dernede, du. Hold fisk, mand. Der er nogle enorme styrkryb nedad. Ja. Nu får jeg lige stik i gang her. Der er en kommer. Det er en stor sej. Jeg bliver nødt til at stoppe op, fordi Erik han skulle have hjælp til gaffningen. Der har vi bassesejen der. Den er immer væk tyk. Den er tykkere, og er nok den eneste større end den første. Den anden var 10 kilo ren, du. Den her den var kommer op på noget mere, du. Ja, vi må se på det lige om et øjeblik, hvad den vejer. Nå, lad os så se den fisk der, du. Bombe af en fisk.
Vi har været cirka 100-120-30 km nord for cirklen her, på Polarcirklen. Det har været meget spændende. Polarcirklen. Det er så god.